Hej YouTube, nu har jeg lavet en ny kanal, der hedder The Dark Gamers 22. Hvis I gerne vil ind på den, så søg på TOEDARKGMR. Og jeg kan ikke lige finde. Det er sådan lidt nedtur. Ja, lad os se om... Og så er også lige en anden knæk, hvor jeg vil uploade en video til den. Jeg prøver at se, om jeg kan lave et. Ja, nu prøver jeg så lige at tilføje en. Og 25. Ja. Så det gør jeg selvfølgelig den her video ud på min The Dark Gamers, men lad os få spille Minecraft. Nej, det var bare sådan lige en lille kort info her. Så min kanal og sådan der, min gaming kanal. Vi ses.